Når vi flytter, så skal vi have et klaptræ. Det skal være et klaptræ. Ja. Ja. Ja, og en klaphat. Har vi sgu da allerede. Okay. Nå, 200 heste. Og sådan en motorrum, det er der ser fuldstændig meget beskidt ud. Ja. Det kan man sgu ikke have, Anders. Nej, det kan man ikke. Nej. Godt, det ikke er min bil. Vi har fået lov til at låne en anden bil end den, vi plejer at plaske med vand på. Simon, som der er startet hos os for nylig, han har sådan en Pro Seat GT Kia. 200 hestes motor. 3 år gammel, kørt 100.000 km. Og som I kan se hernede i motorrummet her, så ser det altså ikke... Det er aldrig blevet gjort rent. Nej, der er aldrig nogensinde blevet gjort noget ved det. Ja. Så tænker vi, at Simon siger, at bilen skal til service i morgen, så hvorfor ikke lige sørge for, at når mekanikeren han stikker lapperne ned i det, at det ser lidt pænt ud. Yes. Så i dag, der skal vi rengøre lidt motorrum, og vi har fundet nogle spændende produkter frem til Kokkemi, der skal hjælpe os med at få motorrummet rent. Jeg hedder Mathias. Jeg hedder Anders. Og i dag har vi Oliver bag ved kameraet. Mathias, hvorfor skal vi overhovedet rengøre motorrum? Ja, der er nok nogen, der synes, at det er der en unødvendig ting. Og det er farligt. Og det er farligt, ja. Ja. Jeg vil sige, allerførst, så er det ikke farligt. Og nummer to, det er absolut ikke unødvendigt. Nede i vores motorrum, jamen, der har vi jo også dele, som der kan korrodere og blive slidt af, at vi ikke vedligeholder på det. Så det her med at rengøre vores motorrum, det er faktisk lige så vigtigt, som vi går og vasker vores bil, og mænd, der måske ikke kommer lige så meget snavs ned i motorrummet, selvfølgelig, som der gør på resten af vores bil, og for den sags skyld også inde i kabinen. Men derfor så skal vi stadigvæk sørge for at pleje vores motorrum. Og så synes jeg egentlig også, det gør lidt godt, nede i maven, når man kører rundt i sin bil, at man ved, at der er altså også styr på alt det, som der ligger ude foran. Det ved jeg ikke. Lad mig prøve at høre jer derude der. Giv lige din kommentar, hvis du rengør motorrummet på din bil. Og giv også lige en kommentar, hvis du ikke gør det, og hvorfor du ikke gør det. Det kunne vi rigtig godt tænke os at høre først. Jeg tror, der er mange, der ikke tør nemlig gå i gang med det her. Ja. Og skal vi starte med de ting, som man skal være lidt opmærksom på, inden vi springer over i processen? Yes, lad os gøre det. Hvad skal man være opmærksom på? Jamen altså, det er vel de ting, som dybest set har det lidt svært med at få for meget vand på sig, ikke? Altså elektriske komponenter, vil jeg sige, ikke? Ja. Det vil jeg også sige. Ja. Hvad vil sige, i hvert fald meget åbne og meget eksponerede komponenter, sådan helt generelt. Så det kunne være, at du har en bil, som der har et åbent luftfilter. Det kan være, at du har en bil, hvor at batteriet, polerne og sådan noget, de er meget eksponeret. Det kan være en generator, det kan være en turbolader. Det kan være sådan nogle steder, hvor at det er meget åbent. Jamen, der er det der, hvor man skal være opmærksom. Men det er opmærksom i det omfang, at man egentlig blot kan nøjes med at dække det til med en plastikpose. Eller, vil jeg sige, har du en bil af nyere dato, sådan en som den her, så vil jeg ikke være bange for at gå i gang med at pøse vand ned i motorrummet. Det kan det sagtens holde til. Har du selvfølgelig noget ældre bil, noget youngtimer, noget veteran, så skal vi selvfølgelig være opmærksom på det her med, at vi ikke får spulet med et med for meget vand, og to med for meget højt tryk i de forskellige motorkomponenter. Men ellers så skal man generelt ikke være så, hvad skal man sige, super forsigtig. Og jeg ved, at vi laver en anden video på et tidspunkt, hvor jeg spørger, hvad så med min hybridbil? Jamen, det er simpelthen det samme der. Jeg tror, det er næsten mere sikkert at rengøre motorrummet i en hybridbil, fordi der er gjort ekstra meget ud af de her elektriske komponenter her, at de er så sikre som overhovedet muligt. Så man skal nok endda være mere opmærksom i en bil som denne her. Hvad med den her konkrete bil? Hvad vil du dække ind der? Jamen, man kan sige, at når vi kigger direkte ned i motorrummet, så er noget af det, som jeg sådan lige umiddelbart kan se, det er jo, at vi har generatoren herovre. Ja. Og der kan man jo se, at der er en masse kover, der er sådan hvor det er åbent hernede. Ja. Og der vil jeg måske lige tage en plastikpose og lægge ud over. Men det er sådan set det, som jeg ville gøre i den her bil her. Yes. Og jeg vil sige, hvis du ikke gør det derhjemme, jamen, så er det måske mere et spørgsmål om, at når det er, at du plasker med vand, at du ikke står og spuler for
meget ned i den komponent, som du kan se, som der er meget åben her. Men det er umiddelbart det, som jeg vil gøre i den her bil. Man kan selvfølgelig også godt kigge over på batteriet. Ja. Der kan man se, at den ene pol derovre, ikke også, ikke? Den har ikke nogen beskyttelseskap på. Yes. Jeg ved ikke, om det er mening eller ej, men der kunne man selvfølgelig også godt være en lille smule mere opmærksom. Ja. Men i hele den her proces, det handler jo ikke kun om at vaske på det. Det handler jo også om at tørre det af og sørge for, altså det er tørt bagefter, så vi også netop sikrer os, at der ikke sidder vand på de her overflader. Yes. Nå, nok snak. Lad os kaste os ud i det. Lad os gøre det. Til at rengøre motorrummet med, der har vi fra Koch Kemi det produkt, som der hedder Green Star. Yes. Hvad er det? Ja, Green Star, det er det, som vi kalder for en APC All Purpose Cleaner. Vi kan også bare kalde det for en sæbe, som vi kan bruge til mange forskellige ting. Ja. Hvis man bruger det ret kraftigt, så er det godt til motorrum eller beskidte eksteriørdele. Og vi må sige, at det her motorrum her, det er ret beskidt. Så derfor så bruger vi det i en kraftig blanding. Og i det her tilfælde, der er det der, som hedder 1-5. Ja, det får man også kan fjerne, nu siger jeg, lidt olie og spild og sådan nogle ting, som der kommer ved siden af. Ja, det kan være sådan lidt fedtede, ja, ting, ikke også, ikke? Okay. At vi blander den, der er sådan tilpas kraftigt til det også, ja. Hvad er ulempen ved at blande den rigtig kraftigt? Jamen det vil være, for eksempel, hvis vi brugte den på eksteriørdel, at det kunne være for hårdt ved forseglede overflader, for eksempel. Ja, okay. Så det er det, hvad man skal være opmærksom på, eller man brugte den til rengøring i kabinen, hvilket man reelt set også godt kan bruge den til. Ja. Jamen er det simpelthen for hårdt ved de her flader her. Så derfor så er det vigtigt, at vi følger blandingsforholdet på sådan et produkt som det her. Men cirka 1-5 til motorrum. 1-5 vil jeg anbefale, at man bruger det i til motorrummet. Yes. Og så må man så sige, at hvis man køber sådan en liter her, så er der til rigtig, rigtig meget motorrum. Yes. Nå, hvad starter vi med? Jamen, i princippet kan man lave en let forvask af motorrummet. Og det vil måske egentlig foretrække at gøre nu her, fordi ligesom vi har på vores eksteriørflader på bilen, vi går over ruder med børster og pensler, så kan der være nogle overflader i motorrummet, hvor vi kan tilføre nogle ridser og skrammer og sådan noget i plasten og så videre der. Så det vil jeg egentlig prøve at undgå at gøre. Så det jeg egentlig vil starte med at gøre, det er at lave en let forvask, eller hvad kan man sige, i blødsætning af alt det snavs, som der nogle gange er. Og det gør jeg simpelthen ved at tage mit produkt her. Du kan også se, at den var også lidt beskidt heroppe, ikke? Og spray det simpelthen på heroppe, Anders. Yes. Og så simpelthen lige lade det sidde og hygge sig lidt. Og ja. Men du kommer på, så det ligesom bliver vævet. Altså man kan næsten se, at når støvlaget, det øverste støvlag forsvinder, så er du kommet nok på. Er det du... Ja. Man kunne også godt have taget Green Star her. Ja. Og puttet i sin skumlanse, ja, og så simpelthen har skummet hele motorrummet ind. Ja. Det er også en mulighed at gøre det på. Men man kan sige, at det er jo ikke sikkert, at du har en højtryksrenser derhjemme, sådan så du kan gøre det. Så den her video er også til dig, så selvom du måske bare har en haveslang. Ikke? Yes. Bare lige kamera der. Mathias, hvor længe skal det sidde det her i blødsætning her? Et par minutter. Ja. Så spray det på. Lad det sidde et par minutter. Og så går du bagefter og går i gang med at spraye med lidt vand. Nu er det simpelthen bare vandtrykket. Højtryksrenseren er ikke tændt, så jeg bruger simpelthen bare mit vandtryk. Og så tager jeg simpelthen lige og spuler. Lige for at løsne sådan. Det grove snavs, ja. Så gør vi sådan set det samme igen, Anders. Ja. Så nu tager vi lige og applikerer Green Star en gang mere ud over det hele. Og så tager vi lidt børster og pensler, og så begynder vi at berøre lidt i overfladen. Yes. Og der pensler. Så der pensler. Og der tager vi nogle gode, bløde nogen. Og så er det sådan set bare i krig, så er det simpelthen bare med at få berørt alle overfladerne rundt omkring. Jeg vil sige, start fra toppen af, og så bevæger jeg nedad. Fordi heroppe, der synes jeg, der var sådan lidt oliesnavs. Så lige tage og gå den her vej op,
Og man må godt lige, man kan eventuelt have en spand ved sig, man lige skyller penslen ind i en gang imellem. Man kan også godt have sin Green Star, hvor man lige sprayer en lille bit smule af den ind i penslen også for at få lidt mere sæbe ind i. Der er lidt flere måder, man kan gøre det på der. Er der noget specielt, du kigger efter, når du gør rent? Eller, ja, altså, ja, snavs. Okay. Så er der måske ved at være, at vi skal spule af, eller hvad? Yes. Jamen igen, start op fra og ned. Det er jo herop, hvor den havde sådan lidt olieagtig snavs. Det vil jo drøbe herned, så der er jo ingen grund til at starte med at rengøre herop, for så at spule snavs ned på der. Så lige få startet herop. Og hvad holder du øje med for, om det kommer helt væk? Jeg vil egentlig sige, at jeg holder måske lidt mere øje med det der med, at vi arbejder metodisk. Altså vi ikke bare, står sådan her ud over hele motorrummet med vandet sådan, uden at tænke mig om. Altså sørg for at skylle, indtil du kan se, at det her område her, det er skyllet rent. Ja. Vores sprøjter hernede også, kan man sige, lukkemekanismen, der sidder vel noget fedt og sådan noget til smøring. Det gør der, og du smører jo selvfølgelig efter bagefter, så for at du har noget fedt til de her låsemekanismer. Yes. Men nu er den jo våget, og så må man sige, hvad så? Nå, skal vi så til at tørre den af nu? Nej, for nu skal vi faktisk til at pleje alle overfladerne, og det gør vi med. Jeg ved ikke, virkede det? Jeg håber, det ser godt ud. Det ser godt ud. Motorplast her. Motorplast fra Koch Kemi er et produkt, som vi påfører våd på alle komponenter i motorrummet. Så selvom det hedder motorplast, så må vi også godt putte det på metaldele. Det er lavet på en teknologi, som der går faktisk ind og binder med vandet, og så ligger det som sådan en tyndfilm på alle dele nede i motorrummet, inklusive metaldele. Og den her film her, den beskytter de her dele mod korrosion. Mm. Altså, så vi ikke får de her ødelæggelser af overfladen, ja, i metallerne. Og den er varmeresistent op til 250 grader. Ja, okay. Så den kan holde til, når motoren bliver varm og kører? Det kan den. Det kan, yes, den nemlig, ja. Så den her, den tager vi simpelthen, og så sprayer vi den rigeligt, vil jeg sige, ud over hele motorrummet. Og det er endda det her motorplast, det er godkendt af Mercedes til brug i motorrummet. Mercedes-Benz. Ja. Så er jeg sikker på, at hvis det er godt nok til Mercedes-Benz Daimler-gruppen, så er det sgu nok også godt nok til sådan en Kia her, tror jeg. Så tager vi lige, og som man kan se her på kameraet, så kan man jo se, at det ligger sig sådan en hvid film. Det vil vi gerne have lige for lov til at trække en lille bit smule ned i kødet, havde han sagt. Ned lige i overfladerne. Så vi lader det lige sidde med 5 minutters tid, og så tager vi en klud, og så laver vi en forsigtig aftøring af overfladerne. Den dufter meget godt, den der motorplast, ikke? Ja, nu vil det godt være lidt konge af Danmark, bolsje. Ja, det kan jo egentlig godt være. Nå, jeg tager lige lidt af motorplasten her, sprayer på en klud, og så tager jeg lige og tørre heroppe i toppen. Ja. Hvis I har mulighed for det derhjemme, nu når I skal til det her, lad os sige, I har en af de her luftblæsere, så må I også godt tage dem og egentlig lige bruge den til lige at spule af med, altså til at fordele produktet lidt ud med, kan man sige, ikke? Simon, han kommer til at stå med en lille stivert på, når han ser det her. Nej, må man sige det? Nej, det må man ikke. Nej, det er nødt til at klippe ud. Cut, Oliver. Cut, Oliver. Cut, du klipper ud. Så man kan jo godt sige, at det er svært at komme ned, kan man sige, igennem i alle små områder rundt omkring, ikke? Oh, jo. Når man skal ned igennem sådan nogle små, små riller, som der sidder her, så... Og det er jo derfor, at det er vigtigt, at vi lige starter kalorier, når vi er færdige her. Ja, så lige at tage rest. Ja, så varmen kan hjælpe lidt med, at resten det fordamper fra overfladen.
har været en forskel, Mathias. Det må jeg sige. Jeg siger bare, wow. Ja. Så fedt. Altså. Og med et minimum af arbejde, ikke også? Ikke? Jo, altså, helt klart. Super simpelt, ikke også? Ikke? To produkter, så har du et motorrum, som der bare spiller 120%. Altså, nu ved jeg godt, det her det er jo ikke noget sådan særligt. Men prøv engang og lur mig, hvis du kører til et eller andet biltræf, og du ser en række af biler, der står, og der står rigtig mange fede biler. Jamen, hvis du har en bil, der er rigtig, rigtig fed, jamen, hvorfor har du ikke lige åbnet frontklappen, så vi også lige kan se klaveret dernede? Og årsagen til, at det ikke er åbent, det er fordi klaveret det ligner. Ja. Noget, der ikke er så pænt. Ja, så, og det kan se, jamen, hvor nemt det egentlig er. Så selvom man måske ikke har noget motor, som der er noget specielt, jamen, så tror jeg da alligevel, hvis det var, at jeg kørte til et eller andet, jamen, tror jeg da alligevel, jeg ville åbne klappen, for folk de lige kunne se, at man kan spise en ægmad af motorrummet, fordi det bare står som sutte bolsje. Det synes jeg er fedt. Hvis du nåede så langt, så tak fordi du kiggede med i den her video. Lidt motorrumspleje med Green Star og motorplast. Og ja, vi ses i den næste video. Hej! Hej!